Hej så alle sammen igen, og vi er tilbage med en ny runde. Med en runde. De er de endnu klammere. Ja, det her det er jo sådan en... hvad er det, skal forestille? Det skal forestille det. En minotaur og ting. Hvad fanden? Nu er det 30 sekunder til start. Den har blå bukser på. Ja da, ja. Nå, der kan man ikke komme ned, eller hvad? Jo, jeg kan godt komme ned. Helt ned. Kan du komme ned til vandet? Ej, det er den klamme minotaur, der har den blå bukser. Kan du komme ned til vandet? Nej, det kan man ikke. Den dør. Eller hvis jeg tager op igen her. Der er klamme minotaur. Hvorfor? Nu er der 20 sekunder til igen. Det er helt spidset op af, hvor grim den er. Okay, nej. Armen der skelettet en kappe på. Nu må det fandme godt snart starte. Ej, den går nok spidset op, den der ur, det der. 10 sekunder til det starter. 40 sekunder til vi der starter igen. Ja. Endelig. Hvem er jeg sammen med? Jeg er ikke sammen med dig, jeg mener jeg ikke. Det er sjovt, når vi kan sammen, Frederik. Nej, jeg kan ikke se noget for de her aber. Lad os se. Nej, vi er ikke sammen. Det er skræmmer nu. Okay, jeg er klar, jeg kommer ud. Og direkte rush her. Jeg tror, jeg tager en omvej lidt ud til siden her. Bare for at jeg har det allerede en, der fik ned på, så taber. Nej. Jeg tror det var ved at finde en. Nej, der var lækker så fedt der. Så pis. Jeg skal altid... Mere dig. Jeg var lige ved det igen. Jeg laver sådan en ego-pæle. Jeg går bare sådan lige op. Det er så dårligt. Er det ikke dårligt at lave en ego-pæle? Jeg har fået en. Kan man ikke komme højere op end det her? Lort. Ka-ching! Tja! Fuck et lort. Okay, det kan godt have et hold, der kan lave noget. Så går jeg lige tilbage og køber en file, hvis jeg kan det. Har I lavet det der macho, der med stierne ud? Nej. Nå, okay. Det kunne godt være, I havde gjort det. Det har vi nemlig ikke gjort, så... Kan man ikke file? Der er MBK. Jeg kan se ikke de der mærker nu. Hey gay. Hvad gør I? Blokker jern? Hvad gør det bedre? De kan ikke blive smadret. Kan du høre det musik der? Ja, den. Jeg kan høre sådan noget mormor-musik her. Mine forældre hører sådan noget mormor-musik. Der er en inde i vores base. Er han blå? Ja, han er blå. Woo! Han tog meget af vores liv. Han tog 7. Det er fordi vores hold er så dumme. De vil bare ikke kilde. De små. De er så klamme i det her. Jeg kan ikke se noget for dem. De går ind i. De har bare sådan et hold med selvmord! sådan total matcher med Jeg fik 2. Fuck, det var egentlig godt, Frederik. Så du dem godt? Ja, jeg så det godt. Nej, ikke nogen af vores, der døde. Ej, smadrer jeg bare på mit eget hold. Ja. Du fik mig. Jeg så der slet ikke engang. Nej! Jeg stod fandt ned. Det er bare sådan, altså, sådan er de alle sammen. Ej, jeg faldt ned igen. Nej! Lag, mand. Jeg lægger, og så falder jeg ned. Eller jeg er inde i deres base.
Jeg dræbte dig. Fuck, jeg fik... Nej, du gjorde ikke. Jo, jeg dræbte dig. Det var Jeppe Emil K. Nå, okay, jo. Der er så mange af jer, mand. Det er fordi vores har siddet bare her hjemme i basen og prøvet at se, at de kan lave den der indgang bedre, og de kan ikke finde ud af, at de kan sætte stigerne på den forkerte side. Gør de? Ja. Det er ikke det, man dør af. Ej, fik os begge to. Jo, det er vildt åndssvagt. Monkey musik. Monkey musik. Nej, han fik kraftet med mig. Jeg vil gerne... næste runde. Kan vi ikke tage en runde mere? Kan vi godt. Det tager ikke så lang tid at lave matematik. Hvad? Jeg kan godt nok... jeg kan godt nå at lave matematik. Ja, du kan. Det er ikke så svært. Jeg skulle kun lave 2 opgaver. Nemlig. Jeg skal lave 6. Men jeg skal kun lave 2, fordi jeg skal lave noget om det svar. Det er pisse let at lave. Jeg kunne komme ind i jeres base. Du er så god til at lave kuglerort der. Kom med din fede. Nej. Nu gjorde... hvor du er god. Fuck, det er egentlig godt for jer, Frederik. Hvorfor? Fordi du gjorde lige sådan, jeg ikke kunne komme sådan i... Prøv at se, hvor tæt på jeg manglede. Prøv at se, hvor lidt jeg manglede til det der. For at kunne komme ind. Jo, nu er det inde. Nej, hvad? Nej, så vil jeg snart. Ej, vi vandt. Ej, har I vundet? Pis. Vi tager en runde mere. Skal vi det? 2 runder mere eller Ej, 1, fordi jeg skal... Det er pisse sjovt, det her. Jeg skal lave matematik. Det er lige meget. Mener du bare, det er lige meget? Det er 3 opgaver. Du skulle have lavet det tidligere, hvis du var smart. Nå, men vi ses. Hej så alle sammen. Læg. Og stemme på mig er nok anderledes, fordi jeg sidder lidt tættere på... Sådan der, vi er allerede gået i gang. Og som I kan se, så er det jo det samme, som vi har spillet før. Ja, og det er det samme røvsyvspil med klamme figurer, der lugter af lort. Okay, hvem er jeg med? Jeg er mod Frederik. Jeg er røget Jeg sidder ikke mod dig. Ej, de er allerede begyndt at bygge pubero. Den der stinker af pølse. Vi går over til shop. Ej, hvem fanden gjorde det imod mig? Hvad fanden sker der? Jeg lægger helt ekstremt lige nu. Jeg slog mig ihjel, bare fordi jeg gjorde. Læg. Lortehold nu. Jeg er sådan allerede blevet skåret her. Jeg synes, jeg er meget godt klar af vores røvhold. Du kan virkelig ikke lige jeres hold. Flup. Jeg ramte ham ikke. Ej, hvor pinligt, jeg ramte ham ikke. Nej, jeg prøver også lidt. Ups, jeg kom til at dræbe en på vores hold. Gør du? Jeg graver. Sådan er den over. Døde han igen. Han hoppede sådan i luften, men jeg ville have ud, og så når jeg lige slet blok, så hopper det ud i ingenting. Ja, folk på vores hold er allerede begyndt at blive kreative, så det... Hvad jeg kan høre? Jeg kan høre sådan noget mærkeligt noget. Noget musik. Nå, det er jo... Nej, hvor er de dumme, mand. Men lad nu være din sønner. Penis antilope. Ej. Mormor musik. Stuer. Et eller andet. Nej, please. Stop it. Klar, hvor mange jeg har dræbt indtil videre. Nej! Ham der, han har hoppet ud igen. Jeg prøvede at hoppe ud over sådan en handy måde, så se om jeg kunne dræbe på luften. Det kunne jeg næsten. Au! Jeg ramte bare lille sådan. Blå hold, hvem er de? Er vi blå hold? Fuck, mand. Det er vi. Vi er ikke blå hold. Jeg er blå hold. Ej, så vi er jo ikke sammen. Det var fint. Troede du det? Frederik, jeg vil ofre mit liv, hvis vi var sammen. Ej. Vil du? Sådan er jeg ikke. Nej, jeg faldt ned. Så jeg bare drikke min Pepsi. Har du Pepsi? Ja, jeg har. Må jeg ikke komme over til dig igen, Frederik? Nej. Fordi vi er jo gode venner. Gode venner for altid. Gode venner for altid. Gode venner for altid. Frederik, vi er jo gode venner. Folk er bare begyndt at bygge alle mulige flotte statuer. Ej, ikke. Jo. Nej! Hey, var det dig? Det er dig, der ligner ham der klamme Steve der.
Ja, med de der klamme øjne der. Ham Øjne. med hvad? Ham med de klamme øjne. Nå ja. Bitch! Ej, okay, nu tabte vi. Vi bliver nødt til at tage et spil, Frederik. Vi er ikke tabt. Og ja, jeg vil gerne det her igen. Vores Jo, vi tabte. Ja, vi er ikke færdige nu. Jo, vi er. Vi kan flyve. I vandt. Jo, vi kan flyve. Og jeg skal... Har du stoppet optagelsen? Nej, vi ses. Hvad så alle sammen, så er vi her igen. det Oh my god, hvor er det bare vildt. Er vi sammen, Frederik? Mm. Nej, vi er ikke. Nej, vi er aldrig sammen. Nej, vi er sammen. Vi er altid mod hinanden, det er noget lort. Okay, nu er jeg bare sød, og nu lader jeg mit hold bygge broen for mig. Jeg bygger bare... Der er allerede 2, der faldt ned i os. Er jeg blå? Er jeg rød? Ej, de bygger en dobbeltbro, og mit hold de er endelig effektive. Jeg bygger ingen bro. Har du fået en pil endnu? Hvad sagde du? Undskyld. Jeg er lige ved at koncentrere mig om at bygge en bro. Bridge Constructor. Det er sådan en total wannabe af bridge constructor. Udover det her, den her, den kan kun holde. Hold, mand. Vores, vi bygger trippelbro, mand. Jamen, jeg hader mit hold. De render ind i en hele tiden. Vi har en trippelbro, hvad siger I Så er så? sådan en faggot for vores hold, der bygger en sten igen. Nej! Pis, mand. Det er den der bøssetand der. Den der næsering, den der trold har man hele tiden hopper ind i. Nej, det er næsen for den der bøssetrold der. Ram den. Sådan, TNT time, TNT. Power no. Chili Tiles, tror jeg, du sagde. Ej, jeg kan ikke finde ud af at synge sang. TNT, when I fight. TNT, when I fight. Hvad er copyright? Jeg er lige glad. Hvad tror jeg, så dumme? Lad være med at putte det lort. Jeg har bare sat TNT. Bøsse TNT. Francesca eller sådan noget. Åndsvægt navn. Hvem fanden kalder sig egentlig Francesca? Du sætter så Disney Channel eller andet tid. Francesca? Nej, det er sgu da ikke for sådan noget Disney Channel, er det? Det lyder som sådan noget på Disney Channel. Nej, hvad? Jeg ser det kun nogle gange. Ej. Jeg ser det altid. Der nemmere. Altså, du forstår, hvad jeg mener, hvis jeg laver bevægelserne til det, så ved du godt, hvad det der betyder for det der. Kan du høre det, der er dårligt? Det lyder sgu da fucking godt. Jamen, det er alt for højt, mand. Mormor-musik lige nu. Jazz. Ej, Har jeg ready to be sindssygt for en hour? Kirkemusik. Ej, okay. Det er kirkemusik. Det er lidt dumt. Skulle have set det der, mand. Ej! En bøssenæse. Slå hele tiden den der orks bøssenæse der. Okay, nu kommer jeg hen og dræber jer. Nej, hvor er man dum, mand. Fik dig! Pis! Du lærer det. Nej!
Jeg tror, jeg kan have TNT, og så laver jeg en TNT-kanon, og så fyrer det. TNT. When I'm fight. Det er ikke sådan, det lyder. Yo, TNT. TNT. When I'm fight. TNT. Fik dig. When I'm fight. Det var dig, der TNT. Jeg kom ind i et pis. Jeg stod sådan, når lige kom ind, og så ind på den første blok, og så døde jeg, men jeg havde også kun et hjerte tilbage. Yes, man. Vi har allerede været i jeres base, kan man se. Jeg har aldrig tabt i det her. Det skulle da heller aldrig. Jo, du har. Okay, jeg har tabt mange. Tabt de sidste par runder, mand. Det er fordi, jeg har sådan en bøsse på. Ej, I tabte den der. Har du set din bro, mand? Hvor ringe den er. Ej. Okay, der er 3 af vores mænd inde i jeres hus lige nu. Vores folk er så dumme. Nej, nu er der kun 2. Hvor fra musik her? Altså, jeg er nødt derind. Det er ikke racist. Lad os gå derind igen. Hvorfor kan man ikke få en granatkaster eller et eller andet, altså? Jeg ved ikke, tag noget TNT, og så spring broen. Jeg gider ikke sidde og vente i en time, hvor vi får 2 til TNT. Vores hold er så dumme. Nej, det er nok derfor, jeg taber. De bygger bare blokke foran en. Vi har de der smarte noget med de der stiger der. Men det er fordi, de sidder og ser de der YouTube-videoer med de der klamme taber. Jeg vidste det jo ikke, mand. Ja. Jeg vidste ikke engang, der var noget, der hed det her spil. Kendte Kendte ikke engang det her spil. Jeg kendte det efter, jeg så Joachim Stadin video. Puh! Det var mig, der slog dig, Frederik. Kan du lide det? Du er ligesom ham Robin Samse der. Det var mig, der slog dig. Kan du lide det? Der skal jo ikke med. Jeg bliver så spastisk. Nu venter jeg på, at jeg får nok til at tage. Jeg kan godt lide den måde, man skal bygge sin egen bro og kæmpe på den her. Og det er, mit hold er bare sådan lidt fedt svag. Bare lidt smule. Nej! Dør hele tiden. Det er det dårlige ved vores hold. De går kun efter at købe til en shop. I har nok mistet 1 point. Det er jo åndssvagt lort. De kommer jo aldrig herover, men vi når at dræbe jer. Det er fordi, I bygger ind i nogle små kasser her. Nej! Det er da også smart. Nej! Hvorfor er jeg så skamset derovre? Jeg er klar til at sætte TNT. Bare rolig, jeg redder jer ved at sætte TNT i, så springer jeg og jeg Det redde os på nogen måder. Fordi så sætter jeg TNT over ved jer, så kan vi ikke komme over til jer. Man får heller ikke nogen penge for at dræbe folkene. Det kan jeg ikke lide, der er ikke så mange gevinster. Det er sådan lidt plat lort. Så du bare og sparer op til TNT lige nu. Ja. Nu har jeg fået 2 TNT, det er nok til en TNT-kanon, og så mangler jeg bare... I har bygget en mærkelig bro, man ikke kan komme over. Man kan godt, hvis man bruger macho skills. Det er fordi, I bygger alt muligt... Ej, øj mand, jeg bliver snart vanvittig. Øj, vores hold er dårligt, mand. Jeg giver op i. Fuck, det er bygget af. Den lort, de har bygget. Byg sådan en kammer, du kan stå inde i. Jeg hører, du stå der, og så kan du lege pølse med den, eller sådan noget. Pølse, mand. Det gider sgu. Og jeg skal komme op på en overetage. Jeg må ikke dø nu. Jeg må virkelig ikke dø nu. Jeg har TNT og alt muligt. TNT, when I'm fine. Ah! Perfekt. Så er den der. Så sprang vi lige noget i jeres bro. Perfekt. Wow, det var dumt, jeg brugte TNT der. Jeg skal komme ind i jeres base. Endelig! Eller vi også ind i jeres. Ikke mere, men... du var egentlig kommet med en god idé der. Jeg så en hold, han gjorde noget rigtig smart. Ah, pisse os! Det der lort i vores trold, den har sådan en bøssenæs med hele tiden inde i. Det er så irriterende. Shit. Jeg er klar. Dø! Hvad er din mormor? Cykel Claus. Han er min han er min ven. Han er bare min lækre ven. Jeg hedder Neymar. Men fanden, hvorfor kan folk lide en fodboldspiller, der hedder Neymar?
Jeg prøver at hoppe ind i spil, så døde jeg af fall dem. Jeg hedder Neymar. Nemo? Neymar, din fodboldspiller. Jeg spiller på Barcelona. Jeg sidder sgu ikke og siger sådan noget fodboldlort. Nogen der sidder ikke. Det er ham, jeg er fodboldspiller der. Bøsse på mig! Hvad koster et stensvær egentlig? Sådan 3 af dem. De koster 30 kroner. Shit, der er mange. Det er din chicken bastard. De er alt for dyre, mand. Det er alt for dyrt. Ej, ender spand. Man får sådan en per sekund. Hvem fanden er der ringer? Så skal der. Hvordan, du kan ikke gøre det imellem optagelserne. Det bliver sådan en røveoptagelse, mand. Ja. Jeg ved ikke, om den optager stadig, men vi er helt alene. Det tager sådan en mærke. Sådan der, så er jeg tilbage igen. Du vil rundt og slut? Ja, det ved jeg godt, men ja, så ses vi. Jeg skal lave lektier, så der kommer ikke lige flere runder nu. Så ses. Hello, bitches. Nu går vi i gang. Hvordan gør man det her? Når det er sådan noget klamt noget. Hvad fanden, jeg døde mig selv. Hvad skal man så nu? Er du startet optagelsen? Isaac. Nå, nice. Ja, for satan, jeg har. Nu har jeg kul. Hvor det... hvor nice. Kul er helt klart. Hvad gør man det her lort? Du skal højre klik. Det bliver ved med at logge spillet ud. Altså, gå ud af serveren. Ja, men det bliver ved med at logge ud, sådan, ud af min startskærm. Nogen har... Det er godt nok dårligt, det har Jørgen ret i. Ej, det er sgu da nice, mand. Man kan jo ikke gøre noget, jeg har ikke dræbt nogen. Der jeg har dræbt... en. Du har da dræbt en. Ja. Du har dræbt mange nu. Nu slår jeg bare sådan en klump ihjel. Og så døde jeg igen. Hvad bruger man øksen til? Skal man bare slå med den? Fuck, hvor dårligt. Ej, jeg dræbte mig selv, tror jeg. Nej, jeg dræbte. Jeg spørger, hvad er det her? Nej, du fører ikke. Nej, det gør ikke mere. Folk har lyn og jeg har fucking stadig kun et liv. Hvad gør jeg den her? Er det bare svært at ikke kan noget? Fuck, man, jeg kan sgu da bare bruge makro, når jeg har en af de der skyder. Det er rigtigt, jeg har slået makro til. Det hjælper ikke. De gør det da. Jeg tror ikke, det gør. Okay, lad os prøve at teste det. Det gør... Fuck! Jo, det gør fandme. Skyder det sgu da meget hurtigere nu. Ej, nu fik jeg sådan en andet spike. Så går det også fået. Den er mega dårlig. Jeg har lige dræbt den med. Det er jeg også. Jeg har dræbt 2 med den. Hvorfor ligger jeg på sidste pladsen? Det er mærkeligt. Det er det dræbt, tror jeg. Fuck, mand. Det er ligesom sådan min, den lukkede det spiller ned nu. Jamen, det gør min også. Ja. Hvad fanden? Hader, når der kommer sådan en eller anden pop-up ting på skærmen, så skal man til at gå ud og spille og alt muligt, men altså... Altså ikke ud og spille på den måde. Jamen, den viser godt, den viser ens menu.
Yes, jeg ligger ikke nederst mere. Haha, bitches. De der lyn er overpowered. Nej, de er ikke. Lyn er dårligt. Eller hvad? Den diamant er dårlig. Den er så god. Hvad for en er god? Søvs. Hvad er søvs? Det er den der med lynet. Er lynet ikke den bedste? Jo. Sirius. Se også. Hvem vandt? Det er ikke. Nå, men vi stopper optagelsen her.